Check-in. Jeg laver ofte en check-in, hvor man først og fremmest finder et sted, man kan sidde, hvor man ligesom får mulighed for at nedbryde de traditionelle mødebordsbarrierer og hierarkier. Det vil sige, at man finder et sted, hvor man kan sidde, som er lidt utraditionelt. Og der har jeg godt kunne lide at sidde der for eksempel nede i en kælder i kommunen hos viceværten, der hvor han omplanter alle blomsterne, eller ude i et drivhus, som virksomheden har, eller så ude i en skov, eller sådan noget. Og det der er fordelen ved det er, at man først og fremmest så fjerner bordet, man fjerner det, der er imellem os. Men man kommer også til at sidde sammen på en anden måde. Det vil sige, at man bliver ligesom også sat lige. Altså man fjerner hierarkiet. Det vil sige, at man dels, altså så er der to ting her, der er ret vigtige. Det er, at man fjerner hierarki, og man fjerner barriere. Når man så begynder som facilitator, så plejer jeg at bruge en ting, og jeg kan godt lide at bruge en bamse som værktøj til at styre mødet, hvis man kan kalde det. Så man sørger for at sætte sig i rundkreds, og nogle af de ting, jeg nogle gange har oplevet, blandt andet med børn på universitet, børn i folkeskoler og også folk andre steder, det er, at der indimellem ret tit er folk, der ligesom siger, nej, men det er fint nok, jeg sidder bare herovre bagved og holder lidt øje. Jeg sidder herovre for mig selv, det er okay, I kører bare videre. Og dem tvinger jeg altså til at være med i cirklen, fordi at det er faktisk super vigtigt, at vi... Ja, fordi den anden ting, som en cirkel giver, det er, at man får så faktisk gjort os alle lige. Altså, vi har alle ret. Vi har alle lov, og vi må gerne være med. Så derfor så er det vigtigt, hvis der nu sidder nogen udenfor, og du som facilitator opdager, at der er nogen, der ligesom trækker sig og skutter sig og placerer sig selv uden for skiven, så er det super vigtigt at få dem med ind i cirklen. Jeg har en mødedeltager i dag, som så egentlig. Hej Molly. Hej Molly.